2011. Spørgsmål. Hvordan fastsætter man kalkulationsrenten? Virksomheden sætter sin egen, eller regner sin egen kalkulationsrente ud, og der er selvfølgelig nogle tillæg, man kan tage højde for at få den mest realistiske kalkulationsrente. Og så skal man tage højde for risikotillæg, hvad der eventuelt kan komme af risiko i løbet af de ekstra antal år, man regner, man skal have investering. Så skal man tage højde for inflation, som er stigende hvert år, så man ikke sætter en alt for lav kalkulationsrente, som ikke tager højde for, at priserne altså stiger årligt. Og så skal man kigge på realrenten, som er den højeste af låne- og marked- og alternativrenten, og få den med oveni. Så snakker I noget om tilbagebetalingsmetoden, så snakker vi dynamisk og statisk. Hvad er den forskel på det? Den statiske metode kan du ikke anvende til at afgøre, om investeringen den er rentabel, fordi den ikke tager højde for den renteeffektivitet, som der er i investeringen. Og den er også med til hurtigere at give en fornemmelse af, at likviditeten er tilbage til virksomheden. Og det er en metode, som ikke belyser usikkerheden, der er forbundet med den investering, så derfor så er den uden tilbage til diskontering. Hvor den dynamiske, den tager blot højde for den renteeffektivitet, som der er forbundet med investering, og derfor er den så med tilbage til diskontering. Nu er der kapitaltjenester og så videre, hvor meget med virksomheden skal betale tilbage. Hvordan kan man sådan beregne den i hensyn til procent og så videre, for at se, hvor meget man egentlig kan betale? Hvor meget man er i stand til at betale? Jamen, hvis du skal regne noget med procent ud, så er kapitaltjenesten klart den bedste måde at bruge det på, fordi at ved annuitetsmetoden, der beregner du kapitaltjenesten, som er investeringsbeløb omregnet til gennemsnitlig årlig udbetaling. Så der kan du kun se, om du får et overskud eller et underskud ved at kigge på de årlige nettoindbetalinger også. Ja, hvad er kapitaltjenesten så? Altså, kan I forklare det? Altså, hvad... Ja, du har en investering på et x antal beløb, og det regner du så ud til årlige udbetalinger, og så kan du så kigge på dine årlige nettoindbetalinger og se, jamen er dine årlige nettoindbetalinger større end kapitaltjenesten? Hvis den er det, så er det jo rentabelt, fordi så får du et overskud hvert år, trods investeringen. Tak. Skide godt.